Du har brug for hjælp, når du sidder og programmerer, så kan jeg hjælpe dig ved, at du opretter et repository på GitHub, hvor vi deler din kode. Hvis du logger på github.com med dine brugernavn og login, trykker på det repositories, vælger New Repository, giver dit repository et navn, så skal du sikre dig, at dit repository bliver oprettet som public, ellers har jeg ikke adgang til det. README-filen, Gitnor-filen og licensen er på nuværende tidspunkt ligegyldig. Husk at sige Create Repository. Nu har du oprettet et repository, og nu skal du tilføje nogle filer i det. Du har to muligheder. Enten kan du bruge GitHub Desktop, som vi har installeret i undervisningen, og ellers så kan du sige, at du vil uploade en eksisterende fil. Der kan du få adgang til dine filer på din computer, og der vælger du så bare den opgave, som du gerne vil have, at jeg skal have adgang til. Husk at trykke på Commit Changes. Og hvis du nu kigger på din opgave 1, så ligger den fil, som jeg har hentet på min computer, nu inde i det repository. Nu kan du sørge for at sende det her link til mig, og så vil jeg kunne hjælpe dig. Så kan jeg fork dit repository, og så kan jeg hjælpe dig med din opgave. Måden jeg gør det på, det er, som jeg siger, jeg forker det, og når jeg så har lavet nogle rettelser og skrevet nogle kommentarer, så vil du se, at der kommer her under pull request, en pull request fra mig af, om at jeg har nogle rettelser til din kode. Dem kan du gennemse, og så kan du vælge at merge dem ind til din main branch, hvis du vil det. Det er mega smart.